Hej alle sammen. Nu kommer der lige en til video med tips og tricks til iMovie. Hvis du nu har en video, men du gerne vil have lyden fra en anden video over den her video, så kan du bare trykke på videoen med den lyd, du gerne vil have. Så tryk på de tre prikker. Og så trykke på den her. Fordi så hopper lyden ned. Hov. Okay, nu rykker jeg den lige sådan der, ikke? Uden at du behøver at skulle rode med alt med den der video først og sådan noget der. Tusind tak, fordi I gad at se med. Jeg håber, I nød videoen. Og så husk at følge med på de her andre små videoer.